God aften og velkommen til nyhederne. Vi har alle sammen hørt om katastrofen nede i Cape Town, og derfor er min gæst i dag biologen Carl Emil Jensen. Og Carl Emil Jensen, vil du forklare os lidt om problemerne med urent vand? Ja, det vil jeg godt. Altså problemerne ved urent vand kan være, at der er rigtig mange bakterier i. Sådan nogle bakterier som kolera-bakterier og tyfonbakterier, og så kan man selvfølgelig også få diarré, hvis man drikker det. Og man kan også være rigtig uheldig at få gonorrhea-orm, en parasit, der ikke er særlig rar at have i kroppen. Men der kan også være for meget salt i, så det kan medføre til for højt blodtryk, som der kan medføre til forøget chance for blodpropper, og det er selvfølgelig ikke særlig rart at have, altså blodpropper i hjertet og lunger og hjerte. Men det kan også give en chance for, at man bliver lam i en del af kroppen, og hjerneblødninger. Så det er seriøst. Det lyder som om indbyggerne i Cape Town er fucked. Problemerne nede i Cape Town fortsætter, og nu har jeg æren af at have gæsten Frank Hansen, en kendt dansk kemiker, som vil fortælle os lidt om, hvordan de vil prøve at stoppe problemerne. Ja, altså det man kan gøre for at stoppe alle problemerne med sygdom i urent vand, det er, at man kunne for eksempel destillere det, altså varme vand op, koge vand, så det fordamper, og så fører det ved hjælp af nogle rør ned til noget andet vand, hvor det bliver afkølet, og så ned i et glas for eksempel, hvor man så har helt rent vand, uden noget salt, uden nogle bakterier, uden noget som helst, bare vand. Sådan kan man sørge for, at man kan få rent drikkevand, så man ikke bliver syg af urent vand. Men man kan også gøre noget andet. Man kan også varme det op, så man slår bakterierne ihjel, og så bagefter kører det igennem et filter, hvor man fjerner saltet og alle de andre urenheder, som man ikke vil have i det. Og så bevarer man på den måde nogle af mineralerne, og så har man igen rent vand. Ja, det er meget godt. Ja, vi sender nu live nede fra Cape Town, hvor hvor vores journalist har fået fat på et øjenvidne af selve katastrofen. Til dig, Niklas. Og jeg står hernede i Cape Town, situationen stadigvæk er rimelig dårlig. Og jeg har fået hvordan situationen er her på engelsk. Hello, how is it? Yeah, the situation is clearly, as we can see around us, is pretty bad. We got a lot of broken houses, we got a lot of people without homes, and my toilet is busted open. Oh, I see. Toilet. That would be really bad. Why not just do it in the bushes? I studiet, hvor at vi i øjeblikket har fået besøg af Henrik Olsen, som vil forklare os lidt om sin MAGOP-model, som skal hjælpe folkene i Cape Town med at få renere vand. Og Henrik, kan du forklare os lidt, hvordan den her model så virker? Ja, du kan se, vi har den her model her, som skal forestille et rimelig let hus, altså et hus, der er rimelig let at bygge. Og så kan man se indeni, at vi her har 2 vandtanke, som er meningen, at de skal varme noget vand op til lige under kogepunktet, hvor vandet så bagefter bliver suget op i nogle rør og kørt igennem et filter, hvor det så bagefter er klar til at blive puttet ned i flasker, eller hvad det nu er, og klar til at blive drukket. Okay. Og hvor effektivt tror du så, at din bygning kommer til at blive? Fordi lad os være ærlige, folk i Cape Town har virkelig brug for sådan noget her. Jamen altså, den vil ikke tage så lang tid at bygge, fordi den kræver ikke rigtig særlig meget. Det er bare nogle vægge og så vandtanke, der kan varme noget op. Så jeg vil tro, det vil tage mellem 3 til 5 dage at bygge det. Så det vil jo selvfølgelig tage mellem 3 til 5 dage, før vi kan få produceret noget rent vand. Og hvor lang tid tror du, det vil tage, for at vi kan regne med at få rent vand? Det vil tage måske op til 6 dage. Okay. Tak for det. Henrik Olsen. I studiet, jeg sidder her på besøg af Peter Simonsen, som er politiker for SF. Og hvad vil du som politiker gøre for at hjælpe Cape Town?
Hvad vil du som politiker gøre for at hjælpe Cape Town? Nå, ja, altså, nu er Cape Town jo en by i Afrika, som i øjeblikket har store problemer, og mange lande diskuterer stadig om man skal hjælpe dem, og SF vi går ind for at hjælpe dem. Okay, hvordan har I så tænkt jer at hjælpe dem? SF har primært tænkt sig at sende penge derned. Ja. Og hvad skal de penge så gå til? Altså, nu diskuterer vi stadig om, hvor mange penge det skulle være. Fordi at, vi er jo ikke så store i parti, så vi kan ikke sende så mange penge. Men ja, vi overvejer sådan penge der. Lige for eksempel, du gik ind for at sende penge, og nu siger du, at du overvejer at sende penge. Synes du modsiger dig selv lidt? Nej, det synes jeg ikke, fordi at SF går ind for at sende penge ud til Cape Town, og det står vi fast på. Okay, kan du sige lidt mere om, hvor mange penge der er? Altså, vi går ind for at sende penge derned, og ja. Velkommen til studiet, hvor vi har øjeblikket besøg af Dansk Folkepartis Janne Poulsen og hendes advokat. Så du mener ikke, at vi skal sende penge ned til Cape Town. Hvorfor mener du så ikke det? Det er fordi, det kan ikke bruges til noget, og det gavner ikke også til ansatte. Så jeg synes, at de skal klare sig selv og få penge andre steder fra. Ja, men alle de andre partier mener, at vi skal sende penge. Synes du ikke, vi kommer til at skade Dansk Folkepartis rygte? De andre partier skal ikke bruges til noget. Ligesom Dansk Folkeparti kan reagere landet alene. Vi gør det for vores nationaliteter, og det må vi bevare. Okay, så men du har jo selv set billeder nede fra Cape Town. Synes du ikke, at det er en meget forfærdelig situation? Hun har ingen kommentar i øjeblikket. Jeg har ingen kommentar til dette. Okay. Men tror du ikke, at vi har brug for de penge? Altså, er Dansk Folkeparti bare ligeglad med andre lande? Dansk Folkeparti sætter Danmark først, og jeg synes, Danmark skal have brug for hjælp. Men nu er Danmark jo i en forholdsvis god økonomi, så tror du ikke, at der vil være mulighed for, at Dansk Folkeparti sender nogle penge til Cape Town? Det er faktisk en økonomisk krise, så vi har ikke særlig mange penge. Det er jo en bedre økonomi til Cape Town. Vi skal prioritere Danmark først. Derfor skal vi spare på vores penge. Okay, jamen det var for studiet her. Vi sidder her i studiet med Lars Løkke. Og Lars Løkke, hvorfor er det, du bruger så mange penge på dig selv, i stedet for at hjælpe nogen der? Jeg vil godt også sige, at jeg har lavet en fejl. Jeg er udstillet over mange, jeg har lavet en fejl. Jeg har fået flot gas. Og jeg er bedre end sort mennesker. Derfor fortjener jeg ikke at flyve først klasse. Hvorfor synes du, det ikke fortjener at flyve første klasse? Det er fordi fejlkravet. Hvad nu hvis jeg fortæller dig, at mere rent faktisk var opstanden på mennesker? Hvis der ikke var nogen mere, så har du heller ikke offer. Det var aber også engang, men jeg tror ikke på det. Jeg tror på Gud. Okay, men tilbage på sporet. Hvorfor vil du ikke give nogen penge til Cape Town? Fordi jeg synes selv, at Danmark er en økonomisk krise. Det fortjener det heller ikke. Har du nogensinde set en mere drikke en ordentlig øl? Nej, derfor støtter jeg. Mere boller ikke i Danmark. Jeg tror, jeg har hængepatter. Oliver, tror jeg har hængepatter. Det handler om godt fra. Det er herresygt, det her. Ja. Hvor har du gjort mine briller? Oliver, hvor fanden har du lagt mine briller? Det kan den ikke. Find mine briller. Ja, for Karoline. Jeg penetrerer lidt Giv bord. mig mine briller. Jeg penetrerer Niklas, kom her. No, this is a prank.